og ja, goddag igen. Ja, nu i dag skal jeg vise jer altanen og udsigten. Er I klar? 3, 2, 1. Og det bliver spændende. Wow, se. Der, en god udsigt. Så kan I se nogle mennesker, der går ud. Der er lidt. Så I kan se en vis. Så kan I bare se. Oh my god. Ja, det var udsigten. Okay. Ja, okay. Vi ses i næste købel. Ja, i dag skal vi tegne en, jeg aner ikke. Det var dårligt tegnet, det der. Ja, er det ikke sådan her? Ja, den er klart ud. Ja, okay. Ja, okay. Næste. Baby. Så ja, næste. Det var super nemt. Ja, næste. Ja, den er allerede færdig. Nå, det tror jeg, det er meningen, at vi skal lave de her streger. Ja. Eller de her høje. Ja, okay. Vi ses i næste klip.